Nu bliver det virkelig spændende at se, om vandet snart koger. Ja, du er en lille tyk spejepølse. Eller en rev. Kan vi ikke skyde én rev hver, og så ikke mere? Skal vi malke geværerne? Er det ikke alt for mørkt til at skyde nu? Men så lad os køre hjem og få banankage, ikke? Vi venter lidt.